Hej, Birgit. Goddag, hr. Svart. Ja, jeg har jo læst dine papirer, og det synes som om du er et perfekt match til vores 7.X. Ja, jeg må sige, at jeg glæder mig rigtig meget til at have klassen. Ja. Jeg kan også godt. Jeg har haft mange drømme om vores sidste møde. Ja. Det var rigtig dejligt. Once in a lifetime. Ja, det var en stor oplevelse. Ja. Men jeg vil også sige, at det virker som en perfekt skole, og jeg glæder mig rigtig meget. Ja, men du er også til at komme afsted 10 minutter. Ja. Et par minutter her, så du må hellere til at komme afsted. Ja, mange tak. Farvel, Birgit. Farvel. Han speak til. Hr. Birkerød. Hej, Birkerød. Jeg er ny lærer her i 7.X. Jeg vil gerne starte med at tage en navnerunde, fordi vi kan godt tage det, men jeg kommer sikkert til at glemme det alligevel. Hvad hedder du? Ida. Og du hedder? Lea. Og du hedder? Maria. Jamen, hej alle små børn. Det er en spændende oplevelse for mig her. Hvad skal vi have her i første? Vi skal have dansk her i første time. Og jeg må sige, at jeg har glædet mig meget. Ja. Vi skal regne. Vi skal regne. Nej, vi skal ikke regne. Jo, jeg er klar nu. Vi skal nej. Vi skal starte med at lære at stave i dag. Hvordan staver du til Birkerød? Vi timen er i hvert fald nu. I er frikvarter. I er frikvarter. Hej hej. Hej. Fuck. Hej. Hr. Birkerød, var han ikke mega mærkelig? Sådan, han var meget underlig. Ja, sådan helt ubehagelig. Jeg ved ikke, hvad der er galt med ham. Jeg tror, at vi skal sige det til nogen. Vi siger det til en anden lærer, inspektør. Jeg ved det ikke. Hvad gør jeg næste time? Børnene falder mistanke. De bliver kraftblevende! Hvad er det nu, vi skal have i næste time? Og hvad nu? Er det matematik? Eller er det dansk? Nej. Hvad gør jeg? Jeg er frikvarter! Farvel! Så går der ud, lev jeres liv! Jeg er frikvarter! Du kan ikke se på, at jeg er afsted. Mega underligt. Han bliver Ja. sygt underligt. Så tror jeg, vi skal ned og se, om der er nogle papirer eller et eller andet. Altså, det må der jo være. Så vi kan Står være noget. Hvad? Vi står noget. Ja, vi kan ned. Du må nødt til at gå ned og se. Leon, for helvede, kom nu! Han er jo sindssyg, mand. Han er psykopat. Hr. Birkerød er der. Kom. Vi følger efter ham. Ja, kom. Lea. Gå væk! Jeg slår kraftedeme ihjel! Vi er nødt til at sige det til hinanden. Siger til inspektøren. Vi er nødt til at svare.
Birkerød, han tror altså, at de... Hvorfor, hr. Svane? Klar er derinde. Hr. Svane? Hvorfor? Ja. Nogle af børnene, de har anmeldt dig for trusler mod dem. Hvad? Hvad sagde du? Trusler? Ja. Trusler? Mhm. Mig? Nu kæft. Jeg har aldrig gjort børn noget. Jeg elsker børn. Jeg har børn. Jeg vil gerne tro dig. Men de har de altså. Det er kraftigt. Kom ind. Inspektør. Hejsa, unger. Ved I hvad? Det er ikke engang fucking dumme, jeg! Og jeg finder mig ikke i det! Jeg slår jer ihjel! Jeg smadrer, jeg slår jer ihjel! I Guds navn! Okay. Ikke i Guds navn, men i et andet navn! I skal dø! Han er fucking sur! Vi er nødt til at løbe! Fuck! Finish! Nej. Jo. Jeg skal have 3 stjerner. Er noget skide? Ja. Hej, børn. Kæft! Ej, ja, undskyld. Undskyld, det mente jeg ikke. Jeg har virkelig... Hejsa, unger. Den her gang har I fucking kommet jer! Jeg slår jer ihjel. Jeg slår jer kraftigt ihjel. Jeg slår jer ihjel i Guds navn! Undskyld. Gud, undskyld. Jeg sværger, jeg slår jer ihjel. Halløjsa, kids. Ah!